Daniel Bostrup Andersen, du er ny bak i Odenses baklinje. Efter mange år i Sverige er du vendt tilbage til dansk ishockey. Prøv at fortælle lidt om, hvorfor du er på dansk is nu. Det kom således, at jeg fik tilbud af Odense, som jeg er rigtig glad for, som en stor rolle på holdet. Og den mulighed har jeg taget til mig, og er glad for at være her nu. Hvad er det for en spillertype, vi får se? Du har været mange år i Sverige, og folk kender måske ikke dig og din spillestil. Prøv at fortælle lidt om dig selv på isen. Jeg er en tovejsbak, som er stabil defensiv, en god førstepasning og følger med i angrebet. Og har fået spilletid på SHL-holdet i Linköping op i Sverige. Prøv at fortælle lidt om din tid op i Sverige og din udvikling op i Sverige. Jamen, det har været fire ekstremt gode år, hvor jeg har taget nye skridt hvert år i den rigtige retning. Jeg er blevet indrigtet på den bak, jeg skal være. Så jeg er blevet tougher og har fået en bedre pasningsstil, om man kan sige det sådan. Så jeg er fuldt ud tilfreds med de fire år. Så du er klar til seniorhockeyen i Danmark nu på fuld hammer? Ja, jeg glæder mig helt vildt. Det skal blive superspændende, også med det hold, vi har i år. Alle er virkelig klar til at kæmpe for hinanden, og det bliver superspændende. Ja, et ungt omklædningsrum i Odense, og dermed også ansvar til mange unge spillere. Er det også noget, du har søgt i forhold til at komme til Danmark og Odense? Ja, helt klart. Det er et plus. Man vil jo have så meget spilletid som muligt. Det er jo det, som udvikler en. Og så tænker jeg også, at det hold, vi har i år, presser hinanden på hver træning, fordi man kæmper om pladserne for at få lov til at spille, så det tænker jeg er super godt. Du har nu spillet et par træningskampe på dansk is. Hvad er dit indtryk af Metalligaen og de mandskaber, du møder og ser her i Danmark nu? Det er et godt indtryk. Det er høj fart, og det er nogle gode spillere, man møder på hvert enkelt hold. Så jeg synes, det er højt niveau på Metalligaen herhjemme. Mange, der siger, udlændinge, der kommer til Danmark, der siger, at vi skøjter godt her i Danmark, eller spillerne skøjter godt her i Danmark, og måske er der lidt mere hulum hej i taktikken. Hvordan fornemmer du det nu? Jamen, det vil jeg give dig ret i. Det er gode skøjteløber, vi har herhjemme. Det er hurtig ishockey og hurtig pukomgang, og det er sådan noget, jeg godt kan lide at spille også.